Hej. Jeg skal vise jer. Oh shit. Jeg kommer tilbage lige når jeg er kommet op fra den her mine skak-ting. Hej. Og vi er tilbage igen. Helt alene. Nej. Jo. Er det ikke rigtigt, Frederik? Vi er helt alene. Det er kun mig. Ja. Vi er kun dig. Vi er kun dig. Ja. Ligesom. Det er lidt ligesom fordi... Jeg døde. Og nej, det er ikke multiplayer. Det er bare mig, der fyrer ud. Jeg er en singleplayer verden, og det jeg vil vise jer i dag, det er, at jeg fucking rasser. Ej. Jeg vil vise jer mit lille bitte hus her. Det er lidt stort, men nej, det skal være sådan et højhus til sidst. Herinde har vi et lille kiste og brænderum. Brænde. Det lyder lidt sjovt. Nej. Okay. Og ja. Jeg har ingenting. Jeg har kun en masse ting. Og så en masse jord. Og en masse ting. Og en masse cobblestone. Og en masse redstone og kul. Og en masse... Jeg er dum, jeg spiller på normal, uden at jeg tænker over det. Hvorfor spiller du ikke? Hvorfor plejer du da aldrig at spille på normal? Nej, jeg spiller normalt på Peaceful. Jeg kom til at jeg slog min over på Peaceful, fordi jeg skulle ned og have mine ting, fordi jeg valgte sådan, på vej op, der valgte jeg sådan at dø sådan 5-6 gange. Hey. Det kan du godt huske, hvad, Frederik? Okay. Nej, Okay. slet ikke. Jeg blev bare ved med at sige, nej, nu døde jeg igen! Lav nogle trapper. 1, 2, 3, 4. Og her har vi helvedes ting. Det lød lidt forkert. Her har vi helvedes ting. Men det er ting for helvede. Her har vi en prutning table. Effekt til vild. Det er fint. Aha, jeg fandt det I godt. think it's fine. But jeg bugger. Du bugger bare lidt. Sådan der. Bugger. Nej, jeg bugger med potter. Nej, det var ikke sjovt. Bugger du med potter? Jeg bugger. Hvad sagde du? Vi bugger bare lige lidt Vi med bugger potter. med Potter. Potter. Han hedder Blotter. Bloodfudge. Nej, det har jeg sgu ikke set. Nej. Det skal det nok heller ikke. Det er nu meget. Mit tastatur, det har valgt at sådan fuck fuldstændig op. Men ja, det var sådan en rundvisning på serveren. Survival. Min singleplayer side. Link til mig. Og ikke link til Frederiks kanal i beskrivelsen. Så fuck. Jeg har sgu da ikke holdt øje med tiden. Ses! Frederik kan bare lige sige farvel på sin måde. Hvordan vil du sige farvel, Frederik? Så er der kun én ting, vi kan sige. Farvel.